I den her video, der skal vi kigge på nogle af de typiske fejl, som jeg er til at opleve på den her Wavin AHC 9000 styring. Det kan også være monteringsfejl eller lignende, så hvis du er klar på det, så lad os komme i gang. Når vi når til enden af den her liste, så smider jeg lige en lille bonusinfo ind, som du måske ikke er klar over. Men skriv gerne i kommentarfeltet, om det var noget, du vidste i forvejen. Det er jeg meget spændt på. Nummer 1 på vores liste over fejl på AHC 9000 styringen. Det kan være kodning af rumtermostat. Det behøver ikke sig selv at være en fejl. Det kan også være, at man måske ikke har prøvet det før. Så nu vil jeg lige vise, hvad man gør. Man starter med at trykke på pilen til højre herovre. Således at vores ønskede kanal den blinker rødt. Så er den nemlig klar til at kode. Så tager vi vores rumføler. Tager det ene batteri ud. Og nu tager jeg lige rumføleren lidt væk fra kameraet, fordi hvis den er for tæt på styringen, så kan de simpelthen ikke kode sig sammen. Så jeg tager den lige lidt væk, og så sætter jeg batteriet i. Sådan. Så vil man kunne se, at den skriver LRN på displayet på rumføleren. Og så er de kodet sammen. Den anden fejl på vores liste, det er, at man ikke overholder minimumsafstanden på de her 2 meter mellem rumtermostat og styreboks. Som I kan se her, vi har lige kodet dem sammen i klippet før. Men nu står den altså og blinker her med et udråbstegn, og vi kan se, at den står og blinker grønt på styreboksen. Og det er altså fordi, der er mistet signal. Og så nummer 2 på listen, ikke overholde minimumsafstanden på 2 meter. Nummer 3 på vores liste, det er manglende batteri på rumtermostaterne. Det burde sjovt nok give sig selv, men i kampens hede, der kan man nogle gange glemme at kigge efter det. Så hvis man kommer ud til en styreboks, som står og blinker grønt på den her måde, så er det en god idé at lige starte med at kigge op i højre hjørne her på rumtermostaten, om der er et lille batterisymbol, der lyser. For så er det tid til at skifte batterier i dem. Det var fejl nummer 3. Fejl nummer 4 på vores liste, det er mistet forbindelse mellem rumtermostaten og styreboksen. Vi har været lidt inde på det, men det kan skyldes flere ting. Det kan også være, at man måske har haft anlægget slukket i lang tid af en eller anden årsag. Så vil man opleve det samme, at der er et udråbstegn, der står og blinker på rumføleren, og en diode, der blinker grønt på masteren. De her 16 kanaler her, de skal enten lyse grønt eller lyse rødt. Der må helst ikke være noget, der blinker, men det kommer vi lige ind på lidt senere. Så igen, hvis der er en rumtermostat, der har mistet forbindelsen, så er det ud på masteren. Tryk ind på kanalen. Tryk en gang på reset, så vi får den slukket. Så tager vi og trykker hen på vores ønskede kanal igen, så den er klar til at kode. Ud med batteriet. Og så lige lidt væk med rumtermostaten. I med batteriet igen. Og I kan se, at den skal være LRN, så er den kodet på igen. Nummer 6 på listen over vores typiske fejl, det er, hvis man får kodet noget på on-dioden. Som I kan se, så står den og blinker grønt, og det skal den gøre. Det er ligesom for at vise, at der er liv i styringen. Men man kan faktisk bruge den her som en overstyringskanal. Og det betyder også, at man faktisk kan kode på den. Nu skal jeg lige vise jer, hvordan. Vi tager vores pegepind her. Så trykker vi hen på on-dioden, så den står og blinker rødt. Så den egentlig er klar til at kode. Så tager vi vores rumtermostat her. Tager batteriet ud. Jeg tager den lige lidt væk, så vi ikke er for tæt på. Sætter batteriet i. Og så vil I kunne se, at den lyser fast rød nu. Det betyder faktisk, at vi har fået kodet en rumtermostat på on-dioden. Og så fungerer den som en overstyringskanal, og så er der ikke nogen af de andre, som sådan rigtig vil virke. Så vil det være den rumtermostat, der er kodet på her, der ligesom styrer showet. Og det kan godt skabe en del forvirring. Så vær opmærksom på det. On-dioden, den skal stå blinkegrønt. Nummer 7 på vores liste over fejl, det er, hvis
som vi kan se her, vi har en kanal, der står og blinker rød, og så lys og grøn samtidig. Altså en lysegrøn, blinker rød. Det er en fejl, der indikerer, hvilket måske så meget ikke er en fejl, men hvis du har en rumtermostat med gulvføler, som vi har været inde på, og gulvføleren har nået sit sætpunkt, altså overfladetemperaturen på gulvet har nået sit sætpunkt, men at rumtermostaten, altså den der måler på rummets temperatur, den vil gerne have mere varme, men overfladetemperaturen, den er som den skal være, så er det gulvføleren, der går ind og blokerer i det her tilfælde, og det viser den ved at stå og blinke rød hen over den grønne diode. Så det er som sådan ikke en fejl, men bare en indikator på, at gulvføleren, den blokerer for mere varme. Nummer 8 på vores liste over fejl, der skal vi lige ind i selve maskinhuset her. Så vi tager lige låget af. Det er simpelthen pumperelæet her. Hvis ikke man benytter den funktion, det er i min optik en fejl af værste skuffe, vil jeg næsten sige. Der er lavet et pumperelæ. Det er så simpelt som at sætte en fase 0 og en jord i, så kører den. Og måden den fungerer på, det er, at når der er et varmekald fra en rumtermostat, så går den ind og tænder for pumpen. Hvis ikke der er et varmekald, så gør den selvfølgelig det modsatte, så slukker den for pumpen. Så slipper du for at have en pumpe, der står og bruger strøm unødigt. Du har heller ikke en pumpe, der står og kører imod lukkede ventiler. Så fejl nummer 8. Ikke at bruge pumperelæ, når nu det er der. Fejl nummer 9 på vores liste. Vi begynder at nærme os enden, og nu bliver det snart rigtig spændende. Jeg kommer med et lille bonustip til jer her til sidst, som I måske ikke var klar over. Men det er simpelthen, når man monterer mere end en telestat per kanal. Selve styringen her, eller strømforsyningen i styringen, den er designet således, at der er spænding til en telestat per kanal. Så det vil sige, at du har til 16 telestat i alt. Fejl nummer 10 på vores liste, det er sikringen hårdere. Der sidder en lille sikring herinde, som kan springe i tilfælde af for eksempel overspænding, eller hvad det nu kan være. Så hvis du har en styreboks, som er helt død, så er det altid godt sted at starte lige og kontrollere sikringen herinde, eventuelt lige prøve at skifte den. Det er lidt billigere end en ny styring. Så tip nummer 10 herfra. Nu kommer vi til bonustippet i videoen, og kommer du ud til en styring, hvor du simpelthen ikke kan finde hoved og hale i, hvad der har været. Det kan være, der er lavet noget indkodning, som ikke giver mening, eller du simpelthen bare gerne vil starte på en frisk. Så er der mulighed for at lave det, man kalder en master reset. Det vil sige, at du sletter hele boksen fra en kant af. Det man bare lige skal være helt sikker på, inden man gør det, det er, at man ved, hvilke kredse, der går til hvad derhen af på fordelerrøret. Fordi når først du sletter det, så er det altså væk. Men måden man gør det på, igen, det er meget, meget simpelt. Vi går hen på en af vores kanaler, og det er lige meget om det er 1'eren, eller 7'eren, eller 16'eren. Så den står og blinker rødt. Så trykker vi på reset, og holder den inde, indtil hele boksen den giver lige sådan en blink, og så er den nulstillet. Trykker på reset og holder den. Så læg mærke til lige om lidt, så kommer der et blink her. Det gjorde det der. Nu er hele boksen nulstillet og klar til at starte forfra med en frisk indkodning. Hvis den her video den har hjulpet dig på en eller anden måde, så giv den gerne en tommel op. Abonner gerne på kanalen. Der kommer mange flere af de her tips og tricks. Tak fordi du så med.